I dag der vil jeg vise jer, hvordan vi kan pynte de her glaskasser til jul, eller til som en adventskrans. De får os jo i tre størrelser inde på hjemmesiden. Det er den store, som jeg vil pynte i dag. Så er der den mellem her, og så er den helt lille. Den mellem her er god til bedelys, til de lidt mindre lys. Og den lille her er god til juletræslys, eller kærtelys, som de også hedder. Og den er fin. De alle tre er jo fine, og de får sig i forskellige varianter, i nogle i noget zink og noget messing. Og så det er, de er super nemme at pynte og dekorative. Men jeg vil vise jer i dag, nu flytter jeg lige noget af det her. Den her, den bliver til, havde jeg tænkt mig lidt, til julebordet, som hvor den skal stå og pynte lidt. De her er jo nemme, dem har jeg bare pyntet med lidt mos og sådan en rund kugle. Som er her, som også er inde på hjemmesiden. Der skal jo ikke så meget til i de her. Og de er jo så søde at have på sofabordet eller på et lille spisebord, hvor der ikke lige er så meget plads til adventsdekorationen. Så er de jo gode her. Men den her jeg sådan set tænkt mig, at den skal vi have lavet til julebordet juleaften. Og der har jeg sådan set lavet forskellige grønt her. Lysene, jeg bruger, det bliver de her rustikke, hørfarvede lys, som også er inde på hjemmesiden. Og så bliver det lidt eukalyptus og lidt blød ene, og så har jeg lidt fyrgren også, som jeg vil bruge. Og lidt kogler og lidt, ja, så meget mere skal der faktisk ikke til, og det bliver pyntet her ned i på en lidt oasisblok her. Men, hvis vi lige viser, jeg vil starte med at pynte den her oasisblok, som jeg kan have den lige her. Sådan der. Den vil jeg pynte først, og så skal den her ned i og stå, og så kan jeg begynde at pynte lidt på kassen bagefter til allersidst. Nu har jeg forladet min bitte blomsterbombe her, hvis man kan sige sådan, en bitte kugle her. Og så tror jeg lige, jeg vil sætte et par af de her løg i os. I siderne her. Der trådede jeg dem altså bare igennem her. Sådan. Dem sætter jeg bare lige ind sådan. Sådan der. Og alt det her, det kan du jo købe i den nærmeste blomsterhandler. Det er jeg næsten sikker på, at de fleste de har det her i juletiden. Jeg laver en, jeg sætter en i herovre også på den anden side. Sådan. Og så vil jeg lige have lidt guldglimmer, eller lidt sølv glimmer på dem her. Sådan der. Så er den så klar til at komme ned i kassen her. Se om jeg kan få den hele skinnet ned her. Sagtens. Og så putter jeg bare lidt kogler herned. Dem tråder jeg altså ikke. Dem lægger jeg bare herned sammen med her. Og så har jeg sådan en zinkstjerne her, som jeg vil lægge ned med her. Så jeg lige kan få den sådan lidt. Jeg tror, jeg vender den om sådan her. Sådan der. Så er vi faktisk der. Og så sætter jeg bloklysene i her. Ikke bloklysene, men
de her kronelys. De passer ned i. Og så har jeg de her søde adventstal, som jeg vil sætte ned her. Så skal der faktisk ikke meget mere på. Så har jeg den her gren faktisk. Den her fyrgren. Og den har jeg sådan set tænkt mig, at den bare skulle ligge ovenpå. Og der tror jeg lige, at jeg piller lige nogle af de her nåle af. Så den bliver ikke, så den bliver lidt bar nogle steder her. Så. Og den vil jeg spraye igen lige nogle enkelte steder her. Med noget sølvglimmer. Det gør jeg altså lige her ude over kanten her. Sådan der. Og det gør jeg kun på noget af det grønne her. Jeg gør det ikke på stilken og sådan noget. Sådan. Så gør jeg det lige på den her ude også. Det her, det er sådan en spraylin, jeg bruger, men du kan altså også godt, hvis du har en forstøver eller noget med noget vand i, så kan du altså også godt gøre det. Den tror jeg sådan set bare, jeg vil lægge hen over her. Grenen her. Så får den bare lov til at ligge. Og så på julebordet, så pynt med nogle med lidt kogler hen af her. Så tror jeg faktisk, at så vil jeg faktisk ikke gøre mere ved den her. Så er den simpelthen færdig. Dekorationen her, eller adventsdekorationen. Og som sagt, altså på julebordet vil den jo være rigtig sød med lidt kogler hele vejen hen af. Eller så bare have den stående på sofabordet eller spisebordet. Og så til påske, så pynt med noget mos og nogle æg hernede i. Og lys også. Og til sommer, noget strandsand og nogle skaller og sten. De kan altså bruges over rundt de her fine kasser. Jeg synes slet ikke, at du skal gemme dem væk, bare fordi når julen den er slut, brug dem igen til ja, året rundt. Men det var en nem og enkel dekoration, jeg lige vil vise jer her i dag. Og så alle materialerne kan jo købes inde på Roselunds hjemmeside. Hej hej igen.